Svend Auken, jeg har fået nogle spørgsmål ind på sms'en fra lytterne, og der er blandt andet en lytter, der skriver her. Når jeg nu hører Svend i radioen, så lyder han jo som en mand i starten af 40'erne. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvor gammel han føler sig inden i egentlig. Jeg tror tit, vi mennesker har det, at vi glemmer vores rigtige alder. Vi har sådan, jeg vil ikke sige en idealalder, men vi har et eller andet inde i os. Og jeg accepterer, at jeg er 65, jeg er gammel og alt det der, som man siger. Men inden i mig, der er der altså en, jeg vil ikke engang sige, begyndelsen af 40'erne, men snart sige midten af 30'erne. Og der havde jeg meget hår. Så derfor bliver jeg stadigvæk skuffet, når jeg ser mig selv i spejlet og ser, hvor lidt der er tilbage. For når man har haft et meget kraftigt hår og været med, da man var helt ung, så danner det jo et mentalt billede inde i hovedet. Men så jeg lever med både at have et ung menneske inden i mig, og så være ældre.